Hej, jeg har været på DGI videokursus i dag, hvor vi har lært lidt om at bruge iMovie. Jeg har selv prøvet at arbejde med det før, men har helt sikkert fået nogle gode værktøjer med hjem i dag. Og synes, vi har haft en god underviser, og vi har fået lov at arbejde meget selvstændigt i dag, så vi har fået lov at prøve det i praksis også. Det er helt sikkert en oplevelse værd, hvis man går lidt op i sådan noget her i sin forening eller lignende. Så cadeau herfra, det var super godt.